Giuseppe Raimondo Vittorio Baudo, kendt som Pippo Baudo, blev født 7. juni 1936 i Militello in Val di Catania på Sicilien i en familie præget af uddannelse og pligtfølelse. Allerede som barn havde han en tydelig dragning mod scenen og underholdt med oplæsninger, små præsentationer og musik, især klaver, hvilket lærte ham at fastholde et publikum og styre præstationsnervøsitet. I teenageårene gik han på skoler i det østlige Sicilien og afsluttede en klassisk uddannelse i Catania, hvor han udviklede den klare udtale, den kontrollerede rytme og det rolige nærvær, der senere kendetegnede hans tv-stil. Som ung voksen tog han en juridisk universitetsgrad i Catania, men valgte i stedet medier og underholdning, kom ind i rejmiljøet i begyndelsen af 1960'erne og lærte håndværket bag direkte tv, tempo, dramaturgi og kontakt med et landsdækkende publikum. Hans berømmelse voksede med historiske programmer som Sette Voci og Canzonissima og blev siden cementeret gennem årtier med store varieté-shows i bedste sendetid, hvor han som vært og ofte kreativt omdrejningspunkter forbandt musik, komik, gæster og samtidens italienske smag i en genkendelig form. I 1980 blev han en nøglefigur for lørdag aften med Fantastico og flere perioder med Domenica In, og var med til at definere en folkelig, men professionelt stram tv-underholdning, bygget på liveoptrædener, orkester, store gæster og plads til nye navne. Hans navn er særligt tæt knyttet til Sanremo Festivalen, som han præsenterede 13 gange mellem 1968 og 2008. En rekord, og han betragtede begivenheden som et nationalt ritual og en scene, hvor både etablerede og nye kunstnere kunne få afgørende synlighed. Over tid fik han ry som talentfinder og talentløfter, fordi han havde blik for nye personligheder og gav dem plads i programmer med stor gennemslagskraft. Privat havde han 2 børn, Alessandro og Tiziana, og hans privatliv blev ofte omtalt i pressen, blandt andet hans ægteskab med sopranen Katia Ricciarelli, mens hans offentlige image især var den krævende og detaljeorienterede professionelle. Hans karriere rummede også skift mellem public service og kommerciel tv, samt senere tilbagevenden, men altid med en håndværksmæssig tilgang, hvor forberedelse, rytmekontrol og publikumsledelse stod centralt. I de senere år skruede han ned for den faste tilstedeværelse, men vendte stadig tilbage til forreste linje med Domenica In i 2016-2017 og medvirken i ledelsen af Sanremo Giovanni i 2018, efterfulgt af enkelte optrædener. Han døde i Rom 16. august 2025 og afsluttede dermed en af de længste og mest indflydelsesrige karrierer i italiensk tv-historie.